Hvad sker der, når man sætter en Pokémon-lure op til Pokémon Go midt i Kongens Have, lige ved H.C. Andersen? Det kan du se lige her. Det er store Pokémon-dag her i København. Vi tager et smule forbi Kongens Have. Vi står lige ved H.C. Andersen. Vi har sat et lure op, fordi der er et Pokémon-stop lige her. Og vi kunne godt tænke os at se, hvor mange folk, der kommer forbi og fanger nogle af alle de her fantastiske Pokémon'er. Så lad os se, hvordan det går. Sådan ser det altså ud, når man sætter et par lures op midt i Kongens Have i København. Der er vist ingen tvivl om, at Pokémon Go er super populært, og det kommer nok bare til at blive endnu mere populært og succesfuldt, som tiden går. Jeg håber, du kunne lide den her video. Jeg håber også, du vil skrive en kommentar til den. Du kunne måske fortælle os lidt om, hvor mange Pokémoner du har fanget indtil videre. Og så må du have det rigtig godt til. Vi ses igen. Gotta catch them all.